En mand kaldet Hest fortæller historien om den engelske adelsmand Lord Morgan, der bliver medlem af en indianerstamme. Da hans stamme Yellow Hand bliver nedslagtet af en rivaliserende stamme, beslutter Lord Morgan at vende tilbage til sine indianske brødre. Vi sender 2205 filmen Manden, de kaldte Hest vender tilbage, og filmen er uegnet for mindre børn. Efter nyhedsoversigten har vi 8 minutter over midnat, den amerikanske komedieserie, så går vi i luften. Og her er aftenen i overskrifter. Vi slutter klokken 00:30 i nat. Og nu udsendelsen fra Sydafrika, liv og død ved krokodillefloden.